Jeg ved dig med at sige mange tak. Mange tak. Mange tak. Mange tak. Mange tak. Det er rigtig godt. Mange tak. Mange tak. Hør, det er fint. Mange tak. Hør. Hør. Mange tak. Hør. Mange tak. Mange tak. Jeg står og ser på jer lave sådan en A-B-øvelse. Hvor er det dog rørende? Fremover, når der står nogen på en stol i en eller anden midte, hvor I er, og siger til jer, at I er rørende, så håber jeg fremover, at det er jer, der råber tilbage. Begrund det! Hvorfor vi rørende? Det er først, når vi begrunder, at vi kommer ned i substansen. Ellers er det floskler, der aldrig sætter sig ind, der ikke bliver til en skid ved, der ikke forvandler noget. Se, vi gerne lov til at begrunde. Der går under 18 sekunder, så står du eller sidder du over for en mærkelig. Det skulle man sgu da ikke tro var en mærkelig. I skulle se jeres body language, der det var helt utroligt. Det er ikke så godt troet, hold da kæft! Et body language. Fordi I skal lige huske på, når nogle af jer, når vi siger, kan du ikke lige gå op og sige, vores indsatsområde er 3. kvartal, så er der altså nogle af jer, hvor det siger, så ja, når I står helt ud, så sætter I ned, fordi de dogne har sat sig ned der. De er simpelthen